Nå, Nick, findes der noget sundere end sandheder? Løgne. Løgne? Ja. Hvordan det? Jeg synes, når folk lyver, så er det mest fordi, at de vil gerne gå en anden person i tjeneste. Jeg synes, folk lyver, fordi de vil ikke gøre folk kede af det. Kan du følge mig? Det er sandt. Men det er sandt, ikke? Det er jo faktisk en sandhed. Ja, og det er sådan, når du finder ud af, at en person har løjet over for dig, så er der 2 ting, du kan gøre. Det er, at du kan beskytte dem, eller du kan kigge indad. Så hvad er det, jeg har gjort, som gør, at den person tør ikke at fortælle mig sandhed? Det er rigtigt. Har jeg været for grov? Har jeg været en lille bitch? Har jeg en tendens til at overreagere? Ja. Er jeg modtagelig over for sandhed? Er jeg det? Fordi, jo, jeg kan sagtens sige, ej, hende der eller ham der, han bare synes det løgner. Han fyrer bare lortet. Og ved du hvad, der er nogle mennesker, der bare, jeg ved, de er fantasifulde. De fyrer alt muligt shit af. Men hvis det er en person, der er tæt på en, hvis det er en person, man har kendt en længere periode, og de så fortæller dig i løgn, ja, så burde man kigge indad. Du ved. Fordi en person, der holder af dig, de lyver til dig, for de vil ikke godt have ked af, at de vil gerne passe på dig. Ja, det er lidt en bjørnetjeneste, ikke? Ja, lige præcis. Nå, men nu var det jo ikke det skulle handle om i dag, fordi i dag, der er det jo sunde sandheder, der skal diskuteres. Og det er med Andreas Helberskov og Nick Holm. Velkommen til podcasten. Uden en gæst i dag. Og hvorfor det? Ja, hvorfor det? Det er jo et godt spørgsmål, ikke? Og vi har lige sagt, at man skal kigge indad. Men vi lavede jo en aftale med en af vores rigtig gode venner. Vi siger ikke hvem. Nej. Vi siger ikke hvem. Og vi forventede, at vedkommende skulle komme i dag. Kl. 12 om formiddagen. Kl. 12. Ja. Og jeg kommer efter en nattevagt, hvor jeg har fået 4 timers søvn. Andreas kommer efter en hård dag. Rigtig hård dag. Hvor han har bare knoklet hele dag. Hvad har du lavet, Andreas? Jeg har jo sørget for, at du havde et sted at sove. Ja, og jeg er endda kommet herover efter min nattevagt og så. Vi har lagt det ske på en meget lille seng. Meget tæt på hinanden. Jeg har offret min seksualitet. Min ære. Hvis min mamma finder ud af det her, ikke? Så var det sidste gang, I så Nick på podcasten. Godt, hun ikke hører eller ser podcasten. Og den dag hun gør det, så må jeg komme med en god forklaring. Men jeg har gjort alt det her, så vores kæreste gæst, som jeg holder rigtig meget af, jeg elsker. Han skulle komme her og fortælle lidt om nogle spændende livshistorier. Men jeg må være ærlig og sige, at jeg vågner op om morgenen, og så får jeg knust mit hjerte. Og det var sgu tungt. Det må jeg indrømme. Og det er jo så det, vi vælger at bringe den her episode ind i nu. Jamen, det er ikke for at trække den langt ud. Altså, forstå mig ret. Vedkommende har en legitim forklaring. Han har været ude at feste. Jeg har lige afsløret, at det er en han. Ja. Og han har måske drukket lidt for meget. Og så efterfølgende så har han måske taget til noget sådan morgenfest, rave party. Og så får jeg et besked klokken 8:30, 10 om morgenen. Bro, jeg tror sgu ikke, jeg kan være klar til podcast. Og altså, igen, det er ikke for at trække langt ud, jeg forstår ham godt. Jeg vil heller ikke kunne klare det i den tilstand. Er det rigtigt? Jo, det er fuldstændig korrekt. Du ved, man har jo en grænse, så jeg forstår ham godt. Jeg håber bare, han har hygget sig. Han har haft rigtig god aften. Ja. Men det ændrer jo ikke på, at vi sidder her med et par... Jeg er slet ikke sur. Jeg er slet ikke. Nej. Slet ikke. Slet ikke. Har jeg sagt det slet ikke? Slet ikke. Men det kunne jo godt være, at vi skulle tage det her episode og snakke om knuste hjerte. Ja. Fordi os mænd, vi har også følelser. Og det skal ikke være tabu. Der er tit og ofte, hvor jeg også kan blive ked af det. Der har også været tidspunkter i mit liv, det skal ikke så sjældent. Men der har været tidspunkter i mit liv, hvor jeg også græd. Sker det ikke så sjældent, eller sker det meget sjældent? Gør det hos dig? Det var der sagde det. Det er ikke sket så sjældent. Græder du meget? Det skal ikke særlig sjældent. Så du græder meget?
Det sker ikke særlig sjældent. Jamen det er det, jeg mener, hvis det ikke sker særlig sjældent. Nå, bror, undskyld. Jamen, du prøver her, jeg har sovet 4 timer, okay? Det sker ikke særlig tit, hedder det. Ej. Sådan er det at være forsikringsindvandrer. Altså, nogle gange så siger man ting uden at... Ja. Men ja, det sker ikke særlig tit. Jeg har været i Danmark i 14 år, og jeg lærer stadigvæk. Jeg udvikler mig, og jeg er stolt af mig selv. Dansk er sgu et svært sprog nogle gange. Det må man sige, der. Ja. Især når man kører på 5. gear med 4 timer sov. Og knust hjerte. Ja. Men ja, Andreas, udover i dag, hvor vi begge to fik knust vores hjerte, vi fik det der dybe sorg. Har du prøvet at få knust dit hjerte, bror? Skal vi så ikke tage den helt tilbage til barndom? Ens første heartbreak. Au. Ja. Jeg kan allerede mærke smart. Ja, ikke? Altså, det er jo sådan noget, man aldrig nogensinde nødvendigvis glemmer. Uanset om det så, når man kigger på det i dag, ikke var så slemt, så var det hele ens verden dengang jo. Ja. Så hvis vi går helt tilbage, dengang hvor man, du ved, havde sådan et folkeskole-crush. Ja. Yes, uha. Det kender vi alle sammen. Ja, ikke? Og sådan, vi havde en god, du ved, sådan over besked, flirtende dynamik, og sådan, det blev til, at man nærmest sådan, du ved, over en længere periode, man nærmest skrev sammen, som om man var kærester. Men så var der jo hele humlen, som jeg tror, der er mange, der kan Var det på Messenger eller Facebook? Det var på Facebook dengang. Facebook, ja. Men sådan, det som man nok kan genkende til, det var, at man, selvom man havde så åben en dialog på besked, så den fysiske, du ved, at se hinanden i virkeligheden, der var man alt for generet til at snakke sammen. Ja. Og når man kigger på det nu, ikke, så er det jo, det cute. Ja, så er det er totalt sødt, ikke? Men sådan, når man kigger på det nu og tænker sådan, det er jo helt forskroet jo, at man kunne nå så dyb en relation på det sådan tekstplan, men overhovedet stort set ingen relation i det virkelige verden, ikke? Og det kunne aldrig være sket førhen, du ved, før medier og alt sådan noget her. Men nej, jeg kan huske, at sådan, den der, man blev bare virkelig tætte på den der, men sådan på et tidspunkt, så gik det jo op for en, at sådan, det blev jo ikke rigtigt til noget. Ja. Og sådan, jeg kan ikke huske præcis, hvordan det går op for en, men sådan, det er vel bare lidt glædet ud i sandet. Og jeg kan bare huske den dag, hvor det sådan går op for en, okay, nu er det gone. Man var jo smadret jo. Fuldstændig smadret jo. Ja. Man kunne slet ikke hænge sammen, det var hele ens verden, man har brugt så meget tid og investeret så meget energi i det. Hvordan blev det gone? Jamen det er det, jeg kan ikke huske sådan logistikken. Robert, du kan ikke komme med en historie, og så sige, jeg kan ikke huske det. Jamen det glider jo bare ud i sandet jo. Jeg havde lige forventet sådan, så kyssede hun lige med et eller andet, eller hun gik og holdt on med... Men der er slet ikke sådan en dramatisk ende på det, tror jeg. Der er slet ikke sådan en dramatisk ende. Men der har sat sig, kan jeg høre. Man kan jo bare huske den der. Sådan... Kan du huske, hvad hun hed? Ja. Ja, hvad hed hun? Men der er jo mange sådan der fra dengang. Altså, jeg tror, hvis hun ser med nu, så tror jeg godt, hun ved, det er hende, der bliver talt om. Ej, jamen det er da cute. Altså, der er ikke noget, der går rundt og tænker over det. Det er ikke, at man vil bånde og sådan noget. Så ja, men jeg siger ikke nogen navn, fordi det kan hun selv lægge råd med. Men sådan der, det satte 100% et imprint dengang. Hvor det sjove er, når man kigger på det sådan til dagen i dag, til nu, så er det jo slet ikke et heartbreak i den kaliber, som man kan have i dag. Ja, jo, men ved du hvad? Altså, dengang var man jo børn. Ja. Men jeg synes tit og ofte, voksne mennesker, der også opfører sig som små børn. 100%. Er du sindssyg, mand? Jeg har så mange venner. Du ved, det er bare sådan, de er så søde, når de er forhold. Så snart de slår op, hold kæft, det bliver sådan små børn. Ja. Og opfører sig så mærkeligt over for hinanden. Jeg tænker, prøv at høre, I har været sammen i så lang tid. I kender hinanden så godt. I burde støtte hinanden til at komme videre. Ja. Nu når I er gået fra hinanden. Nu du ved, I skal gå hver sin vej. Fair nok. Det kan godt være, at det ene han har taget fejl, eller hun har taget en fejl. Der er sket ting og sager. Whatever. Sådan er det. Sådan er det med mennesker. Kom over den. Støt hinanden. Hjælp hinanden. Du ved. Så får vi det godt, mand. Ja, 100%. Men også, der er også bare sådan en fed ting, dengang man var barn, man var så fantasifuld, man sad, du ved, kiggede på Sofie på den anden side
i klassen, du ved, hun sad bare og tegnede, og man tænkte bare, wow, en prinsesse. 100%. Hun sad bare og dagdrømmede mig og hende, vi skal have kæmpe hus, vi skal have 5 børn. Præcis, og jeg tror, at det der er noget af det, som har kunne gøre, at man blev så heartbroken dengang. Det er fordi, og det er også det, der gør, at folk bliver heartbroken i dag, tror jeg. Men det her med, at man er god til at forestille sig, hvad fremtiden med det her menneske kunne være. Og det er egentlig det, som man slipper. Det er ikke nødvendigvis det, man lige havde i momentet. Det er ideen om, hvad det kunne blive til. Ja, men det er smukt jo. Ja, 100%. Jeg savner at have sådan en fantasi, et håb, at prøv at høre, der kommer en dag, hvor jeg møder min prinsesse, og jeg kan være hendes prins, vi kan lave små babyer sammen, men kæft mand, det der forelskelsesperiode, ikke? Ja. Ved du hvad jeg kom til tanke om? Nej. Hvis vi sad og snakkede, at vi har 3 glas på bordet. Ja. Og ja, vi har ikke rigtig brug for den tredje længere. Nej, lad os afsked. Ja. Nå, imens jeg holdt dem 2 tilbage, så jeg begyndte at græde foran folk her. Så sluttede det her kærlighedsnød, eller forelskelsesnød, det fantasi der. Ja, man kan sige, jeg kan ikke huske, jeg tror der var en masse drama med noget andre piger og ting og sager dengang. Men så glider det ligesom ud, og det går op for mig, at sådan, det er glædet ud. Du ved, kontakten dør lidt og sådan noget der. Ja. Og sådan, jeg kan bare huske, jeg sidder med min bedste ven og spiller Titan Quest dengang, og så knækker jeg bare sammen. Du ved, jeg sidder bare og græder. Hvad har jeg været, 13 år eller sådan noget? 12-13 år. Så sidder lille Andreas der bare helt fucking helt totalt knækket, ikke? Der er slet ikke været noget mellem jer. Nej, det er bare fantasien der. Jamen sådan er det. Jeg kan også huske, du ved, Medina og Rasmus Sebak og sådan noget. Det ramte bare hårdt dengang, hver gang de kom på radio. Ja. Jeg kan godt følge dig med. Ja. Men har du været heartbroken? Altså, der hvor man er sådan, fuck man, min verden den er fucked. Hvad skal jeg gøre nu? Det har jeg 100% senere i mit liv, senere i min tilværelse. Faktisk meget for nyligt, kan man sige, med mig og min seneste kæreste. Du må gerne dele kun, hvis du har lyst til. Ja, altså jeg kan dele... Det privat, der hot shit. Jeg kan dele nogle elementer, og så er der nogle elementer, jeg vælger at holde tæt, fordi sådan... Både af respekt for hende og for den relation, vi havde, ikke? Ja, fordi jeg nåede også at møde hende, og hun er super sød pige, og alt respekt til hende. Ja. Men altså, ja, det kan være, man lige skal forklare hurtigt situationen, inden man ligesom forklarer heartbreak-delen. Men ja, vi har jo været sammen i lidt over et års tid, og der har været nogle interne dynamikker, som har været svære, men som vi ligesom har besluttet. Det er meget her, hvor det er ligesom min mentalitet i forhold til et forhold. Når noget er sådan i stykker, så smider man det ikke bare væk. Man gør, hvad man kan for at fikse det. Og det har været en lang periode, hvor vi har gjort, hvad vi kunne. Og kom så til sidst frem til, at sådan, lige nu, der er det bare ikke holdbart nok. Altså vi tynger hinanden mere, tror jeg, end vi gavner hinanden, som det ser ud nu. Så der var vi ligesom nødt til at tage den voksne beslutning og sige, nu stopper vi det her. Og det må så være for det bedste. Og det har jeg prøvet en gang før i mit liv, for jeg har kun været i 2 forhold, og de er endt begge 2 i, at det har været en fælles beslutning at sige, lige nu gavner vi ikke hinanden. Så det er vi nødt til simpelthen at call quits, ikke? Men det er også, det er lige før jeg vil sige, det er sværere end hvis der har været noget sådan helt konkret, hvor jeg bare har sagt, hvad du er, fuck dig, du har sådan og sådan, så nu kan jeg skrive. Fordi det her er at forlade noget, som man stadigvæk troede på, og du ved, stadig elsker sindssygt højt, men er nødt til at tage en logisk beslutning og sige, this is not it. Det kan ikke fungere lige nu. Ja, det er lige før man bliver emotional bare at snakke om det, men sådan, det er bare, du ved, det er hårdt på en anden måde, fordi man går fra noget, man stadig elsker, ikke? Ja, forstår. Så. Og det er altid, altså, nu har du nævnt lige for, at det var en logisk beslutning, og ikke en emotionel. Ja. Og jeg ved ikke, om du kender ham, der hedder Jocko Willing. Jo, jeg har hørt om ham. Jo. Han er en af de klogeste mennesker, jeg kender. Du ved. Og det er sådan, det er særligt sjældent, jeg ser så meget op til en person. Men det er fordi,
Han har været leder i Navy Seals, i militæret. Han har været udsendt og sådan noget. Så han er rigtig god til at formulere ting, som er meget kompleks, på en meget, forståelig måde. Så han gør tingene meget enkelt. Og han siger, at når vi træffer beslutning, så kan det enten være logisk, eller baseret på vores emotionelle, følelsesmæssige tilstand. Og de er begge to lige stærke og lige svage. Og nogle gange, så kan det være, at man tager en logisk beslutning, og så må det emotionelle følge efter, eller omvendt. Vi tager en beslutning ud fra vores følelser, og så må det logikken stille og roligt indhente. Og jeg kan mærke sådan, når man slår op med en person, så er det typisk enten det ene eller andet, eller måske blandt begge to. Ja. Og det tager bare noget tid, for at man kommer over det periode, helt sikkert. hvor man både følelsesmæssigt er et sted, hvor man kan forstå situationen, hvor man ikke er, følelsesladet. Ja, ikke er blændet af den der sådan emotionelle rush, ikke? Ja. Og man kan kigge ud fra og se hele situationen og sige, okay, jamen det giver rigtig god mening, eller det her, det var måske dumt, eller du ved, sig på den på en logisk måde. Ja, præcis. Ja, og der er det jo hjulpet, at hun også er meget reflekterende. Altså hun har også reflekteret over, at der ikke bare har været i sådan en, fordi vi har jo haft tingene op og vende flere gange, men også i de episoder besluttet, at nu giver vi det alt, hvad vi har, og ser hvad det, om det vi kan komme igennem det her shit, ikke? Så det har været en hjælp, at hun også har været enormt reflekteret over beslutningerne, ikke? Og det er noget, vi ligesom er kommet frem til sidst i fællesskab. Ja. Det lyder som, vi har været ret voksne omkring den, og det gør mig glad. Jeg elsker, når folk er sådan, altså de støtter hinanden omkring, som jeg nævnte tidligere, i stedet for bare at være sådan, 2 bitches, der går meget godt ud. Ja, præcis. Alt muligt ting. Kom nu. Præcis. Men tusind tak, for du gad at dele det med os. Altså, Selvfølgelig. Det kan være, at der er nogle andre, der sidder med det samme, og er relateret til det. Helt sikkert. Altså jeg tænker, det er nok ikke unormalt, at folk har oplevet det her igennem deres liv. Ja. Så er der nogen, der har det tættere på end andre, ikke? Ja. Så lige nu er det tæt for mig, ikke? Ja. Så vil du spørge mig, om jeg har været heartbroken? giv mig lige en chance her. Altså jeg kommer ikke til at klippe det her ud. Kan I sige, hvor nedprioriteret jeg er? Mine følelser og mine erfaringer. Altså hvad fanden foregår der? Bro, vi kommer til dig nu. Ja. Har du været heartbroken? Jeg er kraftedeme med at være heartbroken. Det har jeg. Men gennem tiden, du ved, nu bliver det lidt mere filosofisk, ikke? Jo, men det er også sundt, det kommer lidt fra dig, noget filosofisk snak nu. Ja, fordi jeg voksede op, og min måde at tænke på, den har bare ændret sig. Og igen, du ved, jeg er meget følsom dreng. Jeg voksede op med min mor. Der var meget følelser indblandet. Jeg var deprimeret største del af min teenagealder, hvor igen, der var rigtig mange følelser på spil. Og sidst jeg var heartbroken, første og sidste gang, det var selvfølgelig min første kærlighed. Jeg var 15 år, min derværende kæreste, eller ekskæreste, hvad man nu kalder den, hun var et par år ældre end mig. Jeg var en rigtig god atlet, jeg passede min træning, jeg festede ikke så meget, men samtidig så vidste jeg ingenting om det at please en lady. Så gør en dame glad, tage hende ud på date, du ved, overraske med gaver og alt det der. Det vil jeg ikke en skid. Så der går et år, mig og hende sammen, vi mødes en gang om ugen eller sådan noget. Og du ved, man er teenager, man knæpper som en kanel. Vi mødes, og så sidder vi i mit soveværelse dengang, bolle bare i 8 timer. Ja, non-stop. Og jeg tænker, min mor, hun ved ikke en skid, men du ved. Nu når man tænker på det, det er så fucking pinligt. At hun sad bare ved siden af i stolen, og vi kørte bare, oh my god. Men, Mom always knows. Ja, for helvede, man. Altså det er, ja. Men det gjorde vi så, vi mødes en gang om ugen, du ved, knaldet, og jeg synes, jeg var forelsket i hende. Jeg tænkte, det her, det bliver min dame.
Fordi jeg havde ikke prøvet at være sammen med en pige før. Jeg var slet ikke sådan en, der jagtede damer. Overhovedet ikke. Jeg var en nørd. Jeg læste bøger. Jeg læste filosofi dengang. Jeg var meget optaget af det der kampsportsverden, Bruce Lee og alt det her. Og jeg tænkte bare, jeg skal bare være verdensmester i boksen. Ja. Ja. Så du har bare været meget tunnel vision på din... Ja, fuldstændig. Jeg skal gøre min mamma stolt. Jeg har hende der pigen der. Og fuck de der drenge fra gården. Fuck dem. De er sådan nogle små ballade med jer. Det er godt, du ved. Ja, de ender ingen sted. Det var sådan, jeg tænkte. Jeg røg ikke hash, jeg drak ikke. Jeg var en rigtig god dreng. Faktisk, jeg begyndte at bruge lidt hash til sidst, men det er så et andet snak. Og hvad skete der så? men så, der går et år, jeg er sammen med hende. Jeg finder ud af, okay, hun har bollet hele gården. Hun har været sammen med sådan 20-30 mennesker bag min ryg. Jeg fik aldrig præcis tal på den, men basically alle dem fra gården. Jeg ser ikke, hvor det var hen. Folk, der lytter, det... Igen, det er, vi var små børn. Jeg er ikke, du ved, jeg dømmer hende ikke. Du ved, det er, hvad det er. Man er fucking teenager, altså. Whatever. Men ja, hun har været med utro med helt gården. Og jeg bliver heartbroken, når jeg hører den. Jeg bliver så ked af det. Jeg tænker, fuck dig. Fuck dig. Du har brudt min tillid. Du forråder mig. Ja. Jeg blev rasende. Jeg blev sur. Jeg blev ked af det. Men jeg tror der går 2 uger. Og så tænker jeg, fuck mig, mand. Hvorfor har jeg været så naiv? Hvorfor har jeg været så dum? For det første, pigen hun er en teenager. Jeg læste alt det der filosofi, jeg var ret voksen i hovedet dengang. Det er en teenager. Hvorfor fanden tænker jeg, at hun er klar til at være sammen med mig resten af sit liv? Og for det andet, jeg har slet ikke været der for hende. Nej, og det er jo den. Det går måske også op for en der. Sådan, okay, hvad for nogle flaws har jeg haft, som ja, måske har gjort? Ja, præcis. Altså, på den anden side, så fik jeg også sådan en slags PTSD. Til dagens dato, så har jeg det ikke så godt med piger, der minder om hende. Højblonde piger. Okay. jeg har svært ved at altså du ved, det der trust issues, ikke? Dem har jeg arbejdet på rigtig mange år. Men jeg kan huske sådan 5-6 år senere, efter det her er sket, indtil jeg var midt 20'erne, der havde jeg rigtig svært ved at stå på piger, hver gang de sagde til mig, jamen jeg skal ud og feste og sådan noget. Jeg var rigtig jaloux. Og det er noget, jeg har arbejdet på. Det er noget, jeg er blevet nødt til at sådan grave ned i min subconscious, tænke, okay, hvor fanden kommer det herfra? Hvorfor er det, jeg har det sådan der? Nå, ja, okay, jamen det kan være, at det er grund af hende der. Ja, det kan være, at grund af de ting, jeg oplevede. Men det ting, der blev sorteret, og det var så første og sidste gang, jeg blev heartbroken. Ja. Dels fordi efterfølgende, der havde jeg ret svært at stå på folk. Men også fordi senere så ændrede mit syn på hvad heartbreak egentlig er. Ja, 100%. Som jeg nævnte, det tog mig lige i et par uger, hvor jeg var rigtig ked og trist, efter jeg slog op med hende. Jeg var trods alt 15 år, og hun var 17. Men så skete der noget rigtig, rigtig forfærdeligt. Hvor det gik for mig, at heartbreak, det er ikke det der, når 2 mennesker går fra hinanden. Det er midlertidig følelsesmæssig tilstand, som går over. Ligesom det vi snakker om i forhold til logikken og følelser. Ja. Det er en periode, ligesom når man er forelsket, der er også en periode, der går over. Sådan er det bare. Det der med, at når man slår op, så bliver man bare ked af det. Det er ligesom når man tager ud og drikker, så vågner man op dagen efter med tømmermænd. Men du ved godt, at i overmorgen, der har det godt igen. Det som rigtig, hvad skal man sige, heartbreak, det som knuste mit hjerte, og stadigvæk til den dag går ondt i mit hjerte, det er den dag, hvor jeg mistede min storebror. Min storebror, ham holdt det rigtig meget af. Ja. Og den dag han forlod os, ja, det gjorde rigtig ondt. Det gjorde rigtig meget ondt på mig. Men samtidig, jeg elsker ham, jeg er stolt af ham. Og jeg prøver altid at få noget positivt ud af de værste ting. Og det kan godt være, at man tænker døden, der kan ikke være noget positivt ved døden. Men jo, det er det. Det er min bror.
Ja, 100%. Der er alt det min bror gør, det betyder alt for mig i min verden. Så da han døde, så gik det op for mig, at mennesker er her ikke for evigt. At den største heartbreaker, det er livet. Og os mennesker, vi er her på en enkelt grund. Vi er på kloden, vi er på det her jord, for at hjælpe hinanden at overleve. 100%. Med at vinde kampen mod livet, med at gøre hinanden glad, med at støtte hinanden. Siden den dag, jeg føler bare, at jeg har haft det meget lettere ved at tilgive mennesker, jeg har aldrig været ond mod andre, men når jeg bliver sur på nogen, når nogen gør noget ondt mod mig, så har jeg det let ved at forstå det. Fordi i sidste ende, vi er alle sammen en del af familie, vores familie holder af os, og igen, vi har kun hinanden. Ja. Der er også mennesker mod livet. 100%. Vi skal nyde hinandens tilstedeværelse. Ja. Så længe vi er her. Og ja, tilbage til vores snak i forhold til heartbreak og sådan noget. Undskyld, det blev lidt for dybt og sådan noget. Men det er jo det, min filosofi er. Fordi når to mennesker går fra hinanden, prøv at høre, ja, vi er ikke kærester længere, men du er her stadigvæk. Og så længe du lever på det her fucking klod, jeg vil gøre alt, for du har det godt. Og når du har det godt, så har jeg det godt. Vi har det godt sammen. Den der pointe, synes jeg er rigtig, rigtig stærk også. Fordi det er jo sådan en ting, jeg har, hvor jeg har det rigtig svært med folk, som når de er gået fra deres kærester, så hader dem til død. Hvorfor? Ja, præcis. Fordi sådan, altså når jeg sætter mig i mit eget hoved, så der kan jeg sjovt nok ikke komme ud af, men sådan, når nogen har været så tæt på mig, som både mine rigtig tætte venner har, og mine kærlighedsrelationer, de to, der har været. Når først du har været så langt inde, så kommer du aldrig nogensinde ud igen. Så det betyder også bare, at uanset hvad, så vil jeg stadigvæk være der 100%. Hvis der var nogen af dem, som havde brug for mig til et eller andet, om de ringede klokken 3 om natten, og skulle bruge mig et eller andet sted, I would still be there. Fordi der har man bare dannet en anden relation. Altså, den er svær at forklare, den relation, tror jeg. For folk, som ikke har så tætte relationer. I don't know. Men der sker bare et eller andet hos mig, som gør sådan, uanset hvad der sker, så kommer jeg stadigvæk til at være der. Om det så er om 20 år, du ringer til mig klokken lort om natten, og stadig der. Ja, præcis. Ja. Jamen, det er god stil. Det er god, for den person, hun eller han har åbnet sig op for dig. Jamen, de har spillet en rolle i, at jeg er blevet den mand, som jeg er i dag. Præcis, ja. Ja, jeg tror, der hvor det går galt, det er, at folk, de kan ikke se forskellen mellem kærlighed og ejerskab. Nej. Folk, de bliver jaloux, så snart de mister noget, det er som om det er et genstand, de har mistet. Ja. Men det de glemmer, det er, at vi kommer fra jord, og jord skal vi nok blive til. Der er, uanset hvem fuck du er, du kommer til at dø. Du kommer ikke til at kunne eje et andet menneske. Du har været sammen med en pige. Hun er gået fra dig. Nu kommer hun sammen med en anden. Eller hun går bare rundt og hygger sig. Fuck ever. Du ved, så længe hun nyder sit liv, du skal bare være glad. Det er ikke dit problem, at hun ikke er dit. Fordi hun har aldrig været dit. Præcis. Og lige så et kliché som det lyder, når folk siger, jeg ønsker dig det bedste. Når du siger det til et andet menneske, når I går fra hinanden, så mener du det ikke, medmindre du også kan acceptere, at de går ud og lever deres liv, som ikke involverer dig. Ja, og støt den. Præcis. Lad være med at gå og være jaloux over, hvad de nu vælger at gøre med deres tilværelse. Fordi så er det jo en løgn. Segway tilbage til vores start af podcast. Ja, undskyld jeg afbryder. Ved du hvad jeg hader? Jeg mister al respekt for en mand, der begynder at snakke om sin eks, og begynder at sige sådan noget med, hun var bare en luder. Nå, hvad mener du? Det er din eks. Det er den mand. Det er den kvinde, du var sammen med. Du valgte interessant som din kæreste. Og så får de gået fra hende, hun er bare en luder. Ej, hold nu kæft, mand. Det siger jo nok lige så meget om personen selv. Jeg mister al respekt for folk, der snakker sådan der. Ja, 100%. Det siger jo lige så meget om den person selv. Fordi hvis du mener, at den person er, det er sådan, du udtaler dig om, at de er,
Hvad har du så selv været i den periode, hvis du har valgt dem til i dit liv? Ja, det er typisk de der dobbeltmoraltyper, du ved, der er i byen hver weekend og hygger sig med det ene og det andet, bor på natklubber for at være sammen med 18-årige tøser. Ja, jeg har arbejdet i nattelivet for lige siden af det. Jeg har arbejdet i nattelivet i snart 10 år. Jeg har set meget lort, både fra mænd og kvinder, gift og ugift. Rigtig mange kendte mennesker har jeg set i byen, fordi det der med kendte mennesker, det er, at man følger med i deres liv på medie. Man ser det med realities, man læser om den i nyheder, og lige pludselig så ser man med et andet pige eller dreng, så er på vej til et hotel, eller de sidder på et bord, og så er det omringet af alt muligt. Så ja, det er typisk de der dobbeltmoralske typer, som eneste en ved, okay, de har fucket op selv. De har ikke været der for partner, men de gider ikke tage fucking ansvar for den. Nej. Så de skyder det videre og siger, nej, det var hende, der var ude. Det er meget lettere at reflektere sine egen issues på det andet, så projektere dem over på det andet individ, og så sige, at det var også hende, der var problemet, eller ham, der var problemet. End at sige, okay, der var måske nogle ting, som jeg gjorde, som triggerede nogle ting hos hende, som udløste de her ting, som jeg blev irriteret over, eller som gjorde, at det ikke kunne holde. Fordi det tror jeg er en sindssygt vigtig evne at have, ikke bare sige, at der var det her galt med den her person, og derfor fungerede vi ikke. Nej, der var det her galt med relationen, fordi jeg er sådan her, og fordi det her menneske er sådan her, og de to ting var måske ikke compatible på det her tidspunkt. Det tror jeg er en sundere måde at se det på, end bare at sige, at de var problemet. Men jeg synes også, hver eneste episode vi har her, så ender vi med at gå tilbage til én ting igen og igen. Kan det høre, hvad jeg vil gerne sige? Måske. Det er selvreflektion. Ja. 100%. Jeg tror, hver eneste episode vi har haft, der har haft et eller andet med selvreflektion. Og det er jo egentlig, som du selv siger, du har to muligheder. Enten tager du ansvar, forbedrer dig selv, og kommer ud af det her situation som et stærkere menneske, eller du opfører dig som en fucking bums, 100%. og giver skylden til andre. Ja. Apropos noget, vi snakkede om, eller en udtalelse. Det er sandhed. 100%. En udtalelse, jeg kom med i, hvad var det, episode 8, tror jeg, der hvor jeg siger sådan, enten så facer du de problemer, der er i din relation lige nu, ellers så møder du dem i din næste relation. Oh my god, det er så godt sagt. Ja. Fordi sådan, altså det er jo også noget, som jeg kigger på den her relation, som jeg nu er gået ud af. At det skete ikke kun fordi der var nogle ting, hun boksede med. Det er lige så meget fordi jeg har nogle usikkerheder, som har triggeret nogle ting hos hende, som så har fodret i hendes ting, og det har så fodret mit. Og til sidst er den dynamik bare blevet usund for os begge to. Så den ligger lige så meget hos mig. Og der er jo så nogle ting, der jeg kan vælge at gå videre med og arbejde på, fordi det er jo ikke noget, jeg ønsker i en fremtidig relation skal blive et usikkerhedsmoment, ikke? Eller element. Så ja, det der med at kunne kigge ind af, og ikke bare projektere alle issuesne over på det andet menneske, det er sindssygt vigtigt, specielt i sådan noget her. Selvom det kan være sindssygt svært, når ens hjerte er smadret, og man tænker, nu skal jeg også kigge på, hvad der er galt med mig. Ja, og igen, du ved, hvis man lige kommer ud i forhold, så skal man bare acceptere, at man er i den der periode, hvor man er følelsesladet. Man skal ikke hoppe ind i et andet forhold. Man skal ikke træffe alt for store beslutninger. Acceptere, at du er ked af det, at lige nu, du kan ikke tænke logisk. Der er nogle tidspunkter, hvor man skal bare acceptere, okay, lige nu, jeg er ikke i stand til at træffe en logisk beslutning. 100%. Det er ligesom, når du er stiv, og du sidder bag rattet. Nej, jeg skal ikke køre den der skide bil. Jeg tager en fucking taxa. Sådan er det. Når du er heartbroken, så bliver du også nødt til at acceptere, okay, jeg er ikke i min bedste liv, jeg kan ikke tænke klart. Nej, man er nødt til at acceptere, at ens logiske briller, de er emotionelt dukket lige nu. Og det er ikke kun heartbreak. Jeg havde også en periode i starten af året, hvor jeg fik faktisk et par sure klienter, fordi jeg var i stedet i mit liv, hvor ting var bare lidt røde. Og jeg sagde undskyld til den. Og jeg forklarer den. Det er ikke en undskyldning, men jeg er bare et sted i mit liv, hvor jeg er rigtig klar. Jeg har rigtig mange ting kørende. Jeg studerer, jeg har arbejde, og der er nogle problemer ved siden af mit privatliv. Jeg er ked af, at det går ud over jer, men I skal bare vide, at lige nu
kører ikke på, jeg kører ikke, I siger ikke, I får ikke det bedste version af mig, og det er jeg ked af. Ja, og det er en bedre måde at gøre det på, end at give dem et altså fuldstændig half-assed piece of work, og bare agere som om, hey, nothing's wrong. Fordi så får de indtrykket af, at det her, det er at være hos Nick i et forløb, eller hvad det nu var. Ja, og igen, du ved, man skal ikke misbruge det jo. Man skal ikke misbruge det til at få medfølelse, og så bare have sådan en knæp folk fuldstændig her. Nej. Fordi jeg kender noget styks. Jeg har været deprimeret, så jeg kunne ikke godt det der sådan. Prøv at høre, hvis du har været deprimeret, lad være med at tage mod nye klienter. Ja, 100%. Lad være med at sige ja til ting, du ikke kan klare. 100%. Du er voksen mand, du kan tænke klart. Eller måske ikke, men det kan godt være, nu ved du det. Du på brillerne, ja. 100%. Ja. Ej, det blev sgu en dyb samtale, vi havde der, og jeg er glad for, at vi havde den. Jeg tror også, der er helt sikkert nogen, der kan tage lidt med, og altså, det har været givende for mig også bare lige at komme ud med det. Og også lige høre din historie om det her med din bror og sådan noget der. Ja, 100%. Ja, man skal prøve at høre, mennesker, det er det eneste, der betyder noget i det her verden. Altså, hvis vi kan behandle hinanden med respekt, kan vi, så fuck, hvad er livet værd? Du kan have alle penge i verden, du kan alt i verden. Hvis du ikke har et menneske, du kan dele den med. Det er fuldstændig lige meget. 100%. Ja. 100%. Det tror jeg faktisk, at Rasmus Seebach har en sang til det. Ja, det kan jeg ikke huske. Men jeg er ret sikker på det. Jeg kender kun den der sang. Hvis I ved, hvad det er for en Rasmus Seebach sang, så skriv det lige i kommentaren. Ja. Nej, men altså, nu har vi jo virkelig snakket følelsesladet. Eller vi skal få Rasmus på podcasten. Skriv lige i kommentaren, hvis vi skal på en eller anden måde få Rasmus Seebach herude. 100%. Ja. Men altså, han kunne snakke. Han kommer en dag, jeg tror på det. Han kunne snakke om følelser, det er jeg ikke tvivl om. Vi skal have Sivas. Jeg kan godt lide Sivas. Fordi han er i Varne. Vi skal have Rasmus Seebach. Ja. Hvem skal vi ellers have på podcasten? Ja, hvem skal ellers have? Det skal I svare på jo. Jeg der siger med, eller lytter med. Hvem er den næste, vi skal have? Hvem vil I gerne have på podcasten? Hvem kunne være interessant? Og hvad for et emne skal vi snakke med den person om? Jeg forestiller mig, at du fra Drage og Kastrup og sådan noget, ikke? Ja, Drage Amager-regionen der. Amager, du vil gerne suspekt her. jeg er ikke den største suspekt-fan, faktisk. Det skal du ikke sige på podcast for helvede. Hvad hvis vi skulle invitere ham ud på podcast i dag? Han er mere end velkommen. Jeg bliver nødt til at klippe ud, ja. Nej, men nu har vi virkelig snakket om... virkelig snakket dybt om følelser og sådan. Ja. 2 mænd, der sidder her og snakker følelser. Sådan med knuste hjerter, fordi vi mangler vores ven. Jamie. Ja. Hvad? Jamie. Klip? Nej. Det bliver klippet sgu da. Men sådan, det er jo sådan ret... Man sidder sikkert derhjemme med tømmermand og har det fucking nederen. Han har det værende også. Men nej, sådan, nu har vi jo snakket meget om sådan følelser. 2 store mænd, der sidder og snakker om følelser. Og det er jo sådan, i befolkningen måske sådan lidt stigmatiseret. Hvorfor tror du, mænd har så svært ved at sætte sig ned og snakke om de ting, de føler? Jeg tror, det er fordi, at for det første, der er jo nogle ting, jeg kan sidde og snakke med dig om. Der er jo andre ting, jeg kan sidde og snakke med min mor om. Jeg tror i bund og grund, problemet med den her verden, det er, at vi er så distanceret. Vi er så adskilt fra vores familie. Uanset hvad, hvis du har nogle søskende, der er tæt på dig, du kan altid gå over og snakke med dem i forhold til dine forhold, i forhold til hvordan du har det inde. Din far, du ved, der er så mange fucking mentors derude. Og jeg tror, det eneste grund, at der er så mange unge mænd, der betaler der mentor, det er fordi, at de mangler en person i deres liv, en far, en fædrerolle, der siger, hey, tag dig fucking sammen, lov dit arbejde, lad være med bitch. Bare tænk på en som Andrew Tate. Altså, det er ikke fordi, altså, han er en meget simpel mand. Der er ikke noget der, han siger, der er wow, du ved. Han er bare lidt traditionel i sin tankemåde. Og det er ikke fordi, jeg er enig med ham eller noget, men den der maskulin energi, som han har, det mangler folk i deres liv, fordi de mangler deres forældre, de mangler deres fædre.
Og samfundet er bare skabt på en måde, at vi har nærmest tættere forhold til fucking internettet og YouTuber og et fucking podcast, end vi har til vores familie. Og jeg tror i bund og grund, det er det, der er problemet. Fordi der er ikke noget, der hedder tabu i en familie. Nej. Men der er selvfølgelig ting, han går og visker i sin mors øre, og gemmer fra far, og andre ting, hvor man bliver nødt til at sætte med far, du ved, far, hvad skal jeg gøre med hende, der er pige, du ved. Eller hvad det skulle være, og det samme, hvis man er søskende. Jeg tror i bund og grund, at det er det, der er problemet. Det er det, der gør, at folk ikke tør at dele ting med andre. Også fordi, igen, det bliver lidt langtrukkende, men din familie kan du altid stole på. Hvis du fortæller dem en hemmelighed, de holder på den. Ja. Dine venner... Ja, der kan man være lidt mere usikker, ikke? Ja, sådan, det er ikke lige altid, man kan regne med den. Nej, som vi også snakker, det er også en gammel episode, hvor vi også siger det her med, at tillid er et valg, man tager, ikke? Hvor at tillid bliver opbygget over tid, men det starter med et valg, ikke? Så nogle gange er man bare nødt til at tage det valg, og så være sådan, okay, hvis de så ratter mig out, så var det bare ikke en person, jeg kunne stole på. Ja. Men til gengæld, hvis de så beviser, det her kommer ikke ud nogen steder, så har man opbygget tillid til den person på et helt andet plan, ikke? Ja. Og apropos det der, vi snakker om, du ved, det der med at ikke ratte, så kommer jeg lige i tanke om sådan hele det der bandemiljø og sådan noget. Det tror jeg egentlig også, fordi at folk de mangler tilhørsforhold. Det kunne sagtens være. Hvor min bror, ja, det kan komme i den her klub, vi kan være brødre sammen. Ja, der er noget unity i, 100%. Og i sidste ende, så ender den her rapping, når den skud, når den top hinanden. Ja. Men ja, jeg ved ikke, hvordan vi skal løse det problem, men det er i hvert fald min teori, fordi jeg ser mennesker som sociale væsener, og de har 100% brug for nogen, der er tæt på dem, som vi kan snakke med. Helt sikkert. Men når det er sagt, så har jeg ikke selv en bror. Jeg har ikke selv den største familie. Jeg har min mamma. Hende ser jeg desværre ikke ofte nok, selvom jeg vil gerne. Men nogle gange, så har jeg da også sådan, fuck man, jeg har så meget på hjertet. Der er så meget tvivl i mig, for jeg er også bare et menneske. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Jeg har brug for hjælp. Jeg har brug for en at snakke med. Og det er der, jeg kommer til dig for eksempel. Fordi du er jo bare sådan, altså, jeg aner ikke, hvordan fanden jeg stødte ind i dig. Men det er kraftedeme taknemmelig for, fordi du er bare en person, som er meget reflekterende, virkelig god til at sætte ting i perspektiv, og har bare sund tilgang til ting. Og det, man bliver bare nødt til at hende Andreas af sit liv. Jamen helt ærligt. Fordi du kan sagtens betale en terapeut eller et eller andet ekspert, men fuck eksperten, man. Han er der kun fordi du betaler ham. Ja, det tager rigtig lang tid for en ekspert at lære dig at kende som person også, ikke? Ja. Fordi sådan, så kan man have 7 sessioner, så har du haft 7 timer med det her menneske. Hvor sådan, den tid vi to bruger sammen, fordi vi har den relation, vi har, så har vi lige pludselig brugt 200 timer sammen. Og sådan, så har man bare en anden forståelse. Vi har ligget ski sammen i nat. Altså. Men ja, så har man bare en anden indsigt i det andet menneskes liv, ikke? Ja, 100%. Altså, jeg tror meget af det her sådan, det her med mænd har svært ved at snakke om deres følelser. Det er sådan en følelse af, okay, lander det her på døve ører, og sådan får de et andet syn på mig af, at jeg siger de her ting højt. Så det er lidt den her distancering til deres følelser, som gør, at de ikke har lyst til at italesætte dem, fordi de har ikke lyst til at blive forbundet med de følelser. Fordi det på en eller anden måde signalerer noget svaghed. Og jeg tror, det signalerer noget svaghed, når man italesætter dem, men er distanceret for dem samtidig. Hvorimod, hvis du italesætter dem, og virkelig er sådan, this is how I feel, og det er jeg proud of, og sådan er det. Ja. Det er sådan her, det er. Hvis du hviler nok i det, du siger, så har det en anden umf til sig, som gør, at du ikke ligner en weakling, når du snakker om de følelser, du har, og de ting, du går igennem. Hvad? En weakling? En weakling, altså en svækling. Det er nok et bedre ord end bitch, for det har jeg sagt mange gange. Ja. Så, men jeg tror, det er kønsneutralt ord, bare så I ved det. 100%. Mænd og kvinder kan være bitch eller weakling.
Ja. Men ja, du var i gang med at sige noget rigtig fornuftigt, inden jeg afbrød dig, for at høre, hvad vikling betyder. Men jeg er enig med dig. Og der skal jeg bare sige, at en mand, der er selvsikker, han er bedøvende ligeglad om, hvad andre synes om ham. Det er jo det. Og så er han også ligeglad med, hvad andre tænker om, at han i talsætter, hvad han føler. Der er en håndfuld mennesker, hvis mening har betydning for dig. Det er en håndfuld mennesker. Og det er din familie og din tætteste ven. Ja. Alle andre i verden, de kan synes, hvad de synes. Det kan du ikke ændre på. Nej. Og ja, nogle gange så kan man godt fortælle en privat ting, andre gange drager dem ikke en skid. Og hvis man er nødt til at fortælle dem det, så må de synes, at fanden det er lyst til at synes. Enig. Du er, hvem du er. Og that's it. Du kan ikke please alle, så det er what it is. Der er nogen, der kommer til at vælge dig fra. Du kommer også til at vælge nogen fra. Det er det. En person, der har mange venner, det er lige præcis den person, der ikke har særlig mange venner. De er ikke grounded nok i deres egen personlighed. Fordi jeg tror, hvis du har en kæmpe omgangskreds, så har du for flydende værdier til at, til at ramme den mur, som der er hos folk. Ja. Fordi du kan glide ind alle steder. Ja. 100%. Hvor hvis du begynder at have nogle faste grundværdier og sige, det er sådan her, jeg er som person, det er de her ting, jeg står ved, og jeg står ved, at jeg er sådan her, så passer du ikke ind i alle folks puslespil. Der er 2 bøger fra Svend Brinkmann, som jeg tidligere nævnt. Stå ved og gå glip. Ja. Der er mennesker, du bliver nødt til at gå glip af, og der er ting, som du bliver nødt til at stå ved. Fordi det er det, der giver det mening, liv og værdi. 100%. 100%. 100%. 100%. 100%. Jamen prøv at høre. Altså jeg føler allerede, at vi har i talsæt det her heartbreak rigtig godt, og jeg har det allerede lidt bedre, og jeg er faktisk, som sagt, jeg er ikke sådan en type, der bærer rundt på Bernag. Hvad hedder det? Bernag. Nej, jeg kan ikke huske dansk ord for det. Hvad fanden hedder den? Altså jeg er ikke sur på nogen, jeg bærer ikke på. Jamen, så bærer du ikke nag. Ja, det er det, der hedder. Du er ikke at bære nag. Ja. Velkommen til dansk klasse. Ja, altså, du er jo trods alt skolelærer jo. Ja. Men ja, altså prøv at høre, Jamie, vi vil rigtig meget gerne have dig på podcasten. Ja. du har været ude og hygge dig, og ved du hvad, jeg håber, du har haft en fantastisk aften. Og jeg håber, du kommer igen med dagens tømmermænd. Vi savner dig rigtig meget. Vi ønsker, at du var med på podcasten, og du skal nok komme en anden gang. Det håber jeg kraftedeme, at du gør. Fordi du har også rigtig mange fornuftige ting at sige. Han har prøvet, Jamie er en rigtig god venner, og han har oplevet en hel masse ting. Han har rigtig mange sjove historier at fortælle, og ham skal vi nok på podcasten i dag, som plaster på det her hjertesår, som vi fik i dag. Ja, men jeg tænker, skal vi runde af så? Lad os gøre det. Lad os kalde det. Det har været endnu en dejlig episode med nu i dag kun Nick Holm og Andreas Helberskov. Sådan sandheder. Episode 12. Vi takker af for nu og glæder os over, at I ser med. Husk, elsk hinanden. Pas godt på hinanden. Bye. Stå ved jeres følelser. Ciao.